Min far han plejede at køre min søster på arbejde i et bageri. Og i og med, at mig og min far vi skulle til Marokko, så kunne han ikke længere køre min søster på arbejde og lavede så et buskort til hende. Det gjorde han så nede i den her skjoldbuerne her. Min søster fortæller ham, at der er en af zonerne, som ikke er en rigtig zone, du ved. Og ejeren af den her butik her kalder min far for et hundehoved. Og min far forstår jo ikke rigtigt, hvad han siger. Og jeg er jo selvfølgelig så dum, at jeg fortæller min far, hvad han lige har kaldt ham. Og det reagerer min far på. Reagerer voldsomt på det. Jeg tror, jeg kaster sådan en kaffe, sådan, som han kaster i ansigtet på vedkommende. Min far har også altid haft et temperament, der basker, kan man sige. Og min far har altid været skaldet. Og gik altid med sådan en hue der. Den taber han ind i den her skjoldbuerne og vil godt derind. Så går han så ud i bilen efter en dumkraft og skjuler den sådan langs benet. Og min far han rendte altid med sådan en lang frakke, der gik ned til lige under knæene. Så da døren så bliver åbnet, så slår han ham og giver ham en flænge i panden. Jamen, så sker der jo det, at folk de tager fat i min far og lægger ham ned på jorden. Og den her store mand her, kan jeg huske, han sætter sig på min far og begynder at slå ham i ansigtet. Jeg bliver holdt af en eller anden en praktikant, tror jeg det var, sådan en praktikant, der holder mig. Der kommer så en kammerat. Han bad den her praktikant om at fjerne sig. Så stopper han så med at slå min far, og råber op om, at han er blevet stukket, og så ligger alt fokus på ham. Hoppede vi så ind i bilen og skulle til at køre, og så kom politiet, så... Hvad var anklagen? Jamen, jeg var jo under 15 år dengang, hvis jeg husker rigtigt. Du var 10 år? Jeg var 10 år, ja. Det kan man bare se. Men min far blev varetægtsfængslet, kan jeg huske. Jeg bliver selvfølgelig afhørt, om jeg kender noget til nogle kniv og det ene og det andet, ikke? Som jeg benægter. På det tidspunkt, når du så blev kommet ind til politiet, så kan jeg så se af nogle af politirapporterne, og de kalder dig en stejlbenægter af kendsgerninger. Kan du genkende dig selv i det? En stejlbenægter af kendsgerninger. Jamen absolut. Og de finder i hvert fald ikke kniven. De finder nok en anden kniv eller en dolk eller et eller andet, men de finder i hvert fald ikke den kniv, der... Det er i hvert fald ikke, hvad jeg fik opfattelsen af. Så ja. Hvis vi lige prøver at vende tilbage. Du er født og opvokset herinde på Nørrebro. Jeg tænkte på, hvad er det egentlig for en familie, som du voksede op i? Hvordan skal man... Jeg er vokset op i en familie med mange børn. Der er sikkert mange, der vil mene, at jeg har haft en usædvanlig opvækst i og med, at man selvfølgelig har fået flader og så videre af ens far, når man konstant kommer hjem med politiet, eller hvis skolelæreren konstant henvender sig og siger, at han altså ikke dukket op, han har glædet sine lektier og så videre. Men jeg mener, jeg synes selv, jeg har haft en fin opvækst. Jeg har selvfølgelig været tvangsfjernet og så videre, boet på plejefamilie.